så er der nyheder fra Noella, og det er den her rigtig dejlige kjole, som bare er så lækker og let i stoffet. Det er den fuldstændig perfekte sommerkjole. Den er 100% viskose, det vil sige, det er det her lækre, helt vildt bløde, åndbare stof. Så det er altså ikke noget, som man ikke kan ånde i. Den er simpelthen så skøn at have på. Jeg har valgt at hoppe i den lyserøde her, som har det fineste mønster. Den er altså også lavet i en fuldstændig fantastisk gul farve. De er bare simpelthen så skønne, altså. Jeg er 1,74 høj, og den går mig sådan lige til midt på skinnebenet. Og jeg er en størrelse small. Super, super rummelig. Hej, hej.